Lær Filipino. Orddannelse. I denne video lærer du, hvordan du danner filippinske ord. Det vil være en fordel, hvis du allerede har lært at læse og udtale det filippinske alfabet, da ordene hovedsageligt stammer fra det. De ord, du vil lære herfra, vil hjælpe med at lægge grundlaget for din filippinske sproguddannelse. Lad os begynde med at gennemgå det filippinske alfabet. Hvor mange bogstaver er der i det filippinske alfabet? Svaret er 28 bogstaver. 20 af bogstaverne fra det tidligere filippinske alfabet, det kalder vi Abacada. Som du kan se på skærmen, er det de sorte og de grønne bogstaver. De ekstra 8 bogstaver, som er markeret med rødt. I det filippinske alfabet læses vokalerne som A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. De 8 nye filippinske bogstaver læses, som de lyder for deres oprindelse. C, F, J, N, Nang, V, X, Z. Lad os læse de resterende konsonanter. Ba, da, ga, ha, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, wa, ja. Konsonantbogstaverne, undtagen de 8 nye bogstaver, læses, som de har vokallyden A ved siden af hver enkelt af dem, imens de bevarer den lyd, hver konsonant har. For eksempel plus er lig Ma, og s, plus e, er lig se, og r, plus o, er lig ro, og wa, plus i, er lig. wi. Ligesom vokalerne A, E, I, O, U. kan filippinerne allerede fornemme betydningen af hvert bogstav ved de lyde, det laver. Jeg går ud fra, at følelsen er noget universel, så vi springer dette over og går videre til tostavelsesordannelsen. Tostavelsesord. Lad os prøve at læse nogle eksempler efter stavelser. Bagefter så læser vi det som et ord. Husk, at der er forskel på skriftsprog og talesprog, så husk at skrive ordene korrekte. Den danske oversættelse, den følger bagefter til sidst. Lad os prøve nogle ord. O Betyder ja. Obo Betyder ja, men på en høflig måde og mest for unge mennesker. Ama Betyder far. Ate Betyder store søster. Apo Betyder barnebarn. Aso Betyder hund. Awa Betyder barmhjertighed. Ina Betyder mor. Isa Betyder en. Tao Betyder menneske. Trestavelsesord. Lad os prøve nogle forskellige eksempler. Abaka Som betyder tekstil. Adobo Som betyder filippinsk ret. Ibaba
som betyder ned eller under, Babae, babae. som betyder pige eller kvinde, Umaga, umaga. som betyder morgen, Umasa, umasa. som betyder håb. 4-stavelsesord. Lad os prøve nogle forskellige eksempler herunder. Avocado, avocado. Som betyder avocado, frugt, Abacada, abacada. som betyder det gamle filippinske alfabet, Abanico, abanico. som betyder håndholdt blæser, Inatake, inatake. som betyder angreb eller hjertestop, Inopera, inopera. som betyder opereret. Nå, men det afslutter så vores lektion i denne video. Vi fortsætter næste gang. Jeg håber, at du har lært noget, og hvis du har det, så husk lige at trykke på synes godt om og abonnere på denne video og denne kanal. Det sætter vi nemlig stor pris på. Vi ses næste gang. Din frivillige lærer.